To hold, der ikke kan score, så gik de amok i sidste spillerunde. 5 OB-scoringer og 4 OB-scoringer. Det er ikke til at blive klog på. Nej, det er det altså ikke. Det er hvad gør vi så? Jamen, jeg har valgt at gå efter det høje odds i en draw no bet på totalet. OB har ikke tabt de seneste 6 indbyrdes. Og jeg har så kigget på et draw no bet på hjemmeholdet, fordi jeg kigger på OB's sløje udebanestatistik. De har kun vundet i Vejle, og så ellers 4 nederlag. Så bliver det indbyrdes form eller sæsonens form? Jeg tror på det sidste.